Lightweight High-Speed Hair Dryer giver høj ydeevne i et let design og sikrer en enestående stylingoplevelse. Tænd knappen er nem at bruge. Tryk på luftstrømsknappen for at justere blæsehastighederne. Du kan vælge mellem 3 hastigheder, som vises med prikker på displayet. Der er også en koldluftsknap, som du kan holde nede for at afslutte din styling. Temperaturen justeres med den midterste knap, der tilbyder 3 varmeindstillinger. De 3 medfølgende magnetiske tilbehør kan nemt klikkes af og på. Styleren er nem at rengøre, da det magnetiske filter kan fjernes og rengøres manuelt med den medfølgende børste, mens den indbyggede AutoClean-funktion renser filteret indefra. Ledningeholderen hjælper med at holde ledningen på plads. God fornøjelse med din styler fra Nigma Styling.